Antallet af danskere, der dør alene, er røget i vejret. Fra 2009 til 2010 er tallet steget med 14%. Pårørende søges. Dødsannoncer formuleret af kommunen bliver mere og mere hyppige i danske dagblade. Det viser en rundspørge, som avisen Kommunerne har foretaget blandt de danske kommuner. Antallet af folk, der dør alene, steg med 14% fra 2009 til 2010. Med andre ord, mere end hver 10. dansker dør alene. Og det er en voldsom stigning, der også skal ses i lyset af den generelle stigning i antallet af kommunale begravelser. I mange tilfælde, fordi der ikke er nogen pårørende. Men ofte er der arvinger. De vil bare ikke stå for begravelsen. Følgelig bliver mange begravelser foretaget med den afdøde som eneste deltager. Ja, velkommen Ida Holst. Du har skrevet i blogform om nogle af de triste annoncer, eller skæbner, der gemmer sig bag de lidt triste annoncer. Du har også bidraget til bogen her, Velfærdens fortælling, hvor du skriver om samme fænomen, altså folk, der dør i ensomhed. Hvad er forklaringen på, at der er sket en stigning på 14%? Det lyder tilstrækkeligt voldsomt til, at det rammer alverdens, eller i hvert fald alle landets avisforsider i dag. Ja, det skal jeg love for. Der har været stor fokus på emnet. Altså man kan sige, at det kan selvfølgelig være et tilfælde, fordi de fleste af dem, jeg har efterforsket, de har været mellem 62 og 92 år gamle. Så selvfølgelig, om de dør et år fra eller til, det kan jo være et tilfælde. Men jeg vil sige, at finanskrisen kan have spillet ind, fordi når folk kommer ud i arbejdsløshed og måske skilsmisse, jamen, så er der jo ikke så langt derfra til at man måske også ryger ud af alkoholmisbrug. Og så er der ikke så meget overskud hverken til sig selv eller til ens nærmeste. Og så har vi jo haft, ved vi alle sammen, nogle forfærdelige vintre de sidste par år. Og hvis man for eksempel falder i det glatte vejr eller får en frygtelig lungebetændelse, så er det meget svært at overleve, hvis man er helt alene. Men altså, det kunne jo være et øjebliksbillede, hvor man siger, jamen altså, to næsten fimbulagtige vintre, altså to meget strenge frostprægede vintre, og så en finanskrise, som for alvor satte ind i 2008, og som vi så stadig samfundsøkonomisk mærker effekterne af. Så er det et øjebliksbillede, eller ser du en tendens i den her stigning i tallet? Altså, jeg ser nok desværre en tendens, fordi jeg vil også sige, nu er det nogle år siden, jeg efterforskede de her afdøde, og jeg synes, jeg ser flere og flere af de her dødsannoncer i avisen generelt. Altså ikke bare nu, men også sidste år og forrige år. Så jeg mener, det er desværre er et blivende billede. Og hvis vi så skruer de lidt, hvad kan man sige, sociologiske briller på, hvad er så, som du ser det, for du har været dybt nede i materien omkring de her mange, der dør i ensomhed. Hvad ser du som forklaringen på, så at stadig flere, altså at der er en tendens til, at stadig flere må dø i ensomhed og bisættes på det offentlige regning? Altså helt konkret, så kan man sige, at dem, der får de her dødsannoncer i avisen, det er folk, der enten ikke har forældre, søskende eller børn. Det er dem, der helt konkret får de her efterlysende dødsannoncer. Og der kunne jeg godt se en tendens til en stigning på sigt, fordi der er for eksempel flere i min generation, der enten vælger ikke at få børn, fordi de prioriterer karriere højere, eller også så vælger de at få børn for sent, og så kan de ikke få børn. Og nu må man jo ikke spørge til en dames alder, men din generation? Nej, men jeg bliver 35 næste gang, og jeg har ikke børn endnu, så i princippet kunne jeg jo godt ende som en af de her dødsannoncer, hvis ikke jeg finder den rigtige mand og får nogle børn osv. Og det er jo lidt interessant, når man graver ned i det her, at man faktisk opdager, at man i princippet selv kan ende i den situation. Absolut, men er der, nu skal man selvfølgelig passe meget på med talmateriale og forstærke tolkninger, men der bliver også talt meget om, at vi har en stigende singlekultur, stadig flere, for eksempel i de store byer, bor alene. Altså kan man også på baggrund af den her stigning i antallet af folk, der dør i ensomhed, sige, at vi som samfund bevæger os stadig mere bort fra en traditionel familieorienteret model og altså mod stadig mere ensomhed? Altså man kan sige, at det er jo blevet utrolig nemt at slå hånden af den allernærmeste familie. Jeg kender rigtig mange, der ikke har kontakt til enten begge forældre eller den ene forælder. Enten fordi de synes, deres barndom har været forfærdelig, eller de bliver uvenner over nogle ting i voksenalderen. Og der synes jeg lige, man skal huske på, at der er altså ikke nogen forældre, der sætter børn i verden bare for at være onde over for dem. Det er der jo ikke. Så jeg synes måske, vi mangler en tolerance i vores samfund, og vi mangler lidt overbærenhed og lidt selvindsigt og måske en lille bitte smule sans for humor. Fordi hvis vi ser på de muslimske samfund for eksempel, så er der jo et meget, meget større sammenhold. Og det ser jeg desværre en tendens til, at vi er... På hvilken måde? Jeg kender for eksempel en del i min omgangskreds, der ikke har kontakt til deres nærmeste pårørende. Og nu for eksempel i det her projekt, som jeg har arbejdet med, der var der en muslim, der døde. Og selvom der var mange, der ikke kendte ham, så mødte der alligevel 100 op til hans begravelse.
Og han fik en rigtig muslimsk begravelse, og der blev samlet 6.000 kroner ind til en gravsten til ham. Mens jeg har jo siddet til flere bisættelser, hvor jeg var den eneste, der mødte op. Og senere hen har jeg så fundet ud af, at der var folk fra lokalområdet, der havde kendt dem. Og hvis dødsannoncerne var kommet i lokalaviserne, så havde der været 3 begravelser, hvor folk faktisk ville have mødt op. Og hvis vi så undtager ikke-vestlige kulturer, som den mellemøstlige eller overvejende muslimske, er det her, man så ser her til lands, er det så et overvejende dansk fænomen, eller er det i virkeligheden en tendens, man ser Vesteuropa? Altså, jeg tror, man ser det i Vesteuropa. Jeg ved, i Norge, der har de det samme problem. Der skriver de bare ikke pårørende efterlyses, det skriver de på vegne af venner. Det lyder sådan lidt pænere. Men i hele vores del af samfundet, der har vi det her problem med de efterlysende dødsannoncer. Og så vil jeg vil lige skynde mig at sige, at bare fordi man får en efterlysende dødsannonce i avisen, så betyder det ikke nødvendigvis, at man er meget ensom. Altså, jeg har været nede på nogle værtshuse, hvor der har været et fantastisk sammenhold, og hvor de har elsket hinanden og er kommet der og har været der for dem til det allersidste. Og man kan jo også se dødsannoncer, hvor der står, min elskede mor er brutalt revet bort og savnet for evigt, hvor de i virkeligheden overhovedet ikke har kontakt til dem. Okay, det bliver det sidste ord. Ida Holst, tak fordi du var med. Vi er kommet til